sker der? Det er stempel, det er et kæmpe stempel. Det er cylinder, der går lidt rundt herinde nu. Ah, der er prisen! Der er grisen! Der er grisen! Der er grisen! Der er grisen! Grisen er derinde! Jeg kan ikke lide den! Hvordan helvede kan bacon være så skræmmende? Hvor er du af, din lortegris? Grisen er, den blinker! Gris! Fuck, hvor er det her skræmmende, mand. Hit den satans bacon. We need the bacon. I need some bacon right now. Okay, den blinker. Hvor er du? Gris, hvor er du? Ah, grisen er der! Jeg kan ikke lide den forpulede bøssegris. Den blinker! Ah, grisen er der! Fuck, nu er jeg din lortegris! Hvor skal jeg hen?